drømme. Altså efter det her, ja. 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 Hvad kunne der du tænke dig? Der er mange ting, jeg skal nå. Jeg skal bygge et kreativt hus. Jeg skal bygge et iværksætterhus for alle dem, der laver produkter. Alle dem, som har noget fysisk, og som ikke er tech, og som ikke rejser 28 millioner på 2 minutter. Alle dem, der har brug for et showroom, dem skal jeg bygge et hus til. Jeg vil gerne lave en accelerator. Jeg vil gerne være med til at præge det iværksætterliv, vi har i Danmark. Jeg vil gerne lave et kreativt agency. Jeg vil gerne lave social media. Jeg vil gerne gøre det mere tilgængeligt, så man kan lave en eller anden pakke, alle kan gå ind og tage, så du ved, hvad det betyder at lave retargeting og e-commerce osv. Fantastisk. Og hvad siger du, Elisabeth? Jamen, jeg vil gerne hjælpe endnu flere målgrupper. Lige nu hjælper jeg Parkinson-patienter. Jeg vil gerne hjælpe Alzheimer, sklerose, diabetesfolk, men ikke kun i Danmark. Jeg har en drøm om at komme worldwide med de koncepter. Fantastisk. Lad os give en stor hånd til Elisabeth Dansgaard, stifter og direktør i Swingtime.dk, og til Frederikke Schmidt, stifter og direktør i Rockamore.com. Tusind tak skal I have, og I er velkommen til at gå ned på scenen. Se, nu var vi jo lige inde på det der med, om man kan være studerende og så starte virksomhed. Og den næste kvinde, vi får på scenen, hun studerede faktisk design, da hun startede virksomhed. Der er ikke ret mange af os kvinder, der var unge i 0'erne og i 90'erne, som ikke har haft et stykke Munthe plus Simonsen tøj på, når vi skulle fejre et af livets store øjeblikke. Dengang der blev kollektionerne revet ned af hylden, så snart de kom i butikkerne. Og priserne de regnede ned over Dansk Designbues førende par. Karen Simonsen, den ene part af Munthe plus Simonsen, hun er her i dag for både at fortælle om meget store succeser og et kig i afgrunden, og hvordan man rejser sig igen i en benhård branche. Karen, hun har klaret alle skær og skaber i dag sit eget tøjdesign, som I blandt andet kan købe i Company Store. Hun designer også briller, I kan købe i Synoptik. Og som bestyrelseskvinde, ja, der hjælper hun rigtig mange andre virksomheder med at undgå faldgrupper og få succes. Velkommen til Karen Simonsen. Mange, mange tak, og sikke en flot præsentation. Er det mig? Jeg kan blive helt i tvivl, men det er faktisk mig. Inden jeg går i gang med at fortælle omkring business og min historie og hvad jeg har bedrevet, så vil jeg rigtig gerne lige logge jer ind i mit designunivers, for det kommer jeg ikke så meget ind på i dag. En smule, ja selvfølgelig, fordi det er mig af kød og blod. Men nu skal I se en lille film, som handler om, hvordan jeg arbejder som kreativ direktør. Som designer, så kan man sige, at jeg har en helt ekstrem stram platform, som altid er med på at designe. Det er, jeg har jo brugt Platons 5 elementer. Ikke så meget i forhold til ildtegn og jordtegn, men i forhold til de grafiske forhold. Jeg synes, det er pisse spændende, og jeg synes, at hele den matematiske geografiske verden er ekstremt vigtig i forhold til design. Så jeg er egentlig en skulptural arkitektonisk designer, som elsker at arbejde med materialer. Meget mere end masser af farver og print. Altså, jeg er det modsatte af kaos. Det er måske en af det, man kalder modern classic i virkeligheden. Hver gang jeg laver et projekt eller en kollektion, så er det så udfordrer mig selv. Og man kan sige, den dag jeg ikke udfordrer mig selv, så kan jeg godt få lavet den her branche og sige, nu går jeg på pension. Siden. Men nu skal vi til noget helt andet. Vi skal tale om min historie, og forhåbentlig så kommer vi derhen, hvor at I synes, det er vildt spændende, og I kommer til at lære af mine fejl og succeser. Men inden vi går i gang, der kunne jeg godt lige tænke mig at dele en lille anekdote med jer, fordi det har været en inspirationskilde til mig i forhold til at udvikle min forretning igennem årene. Da jeg gik på skolen i Kolding og var aspirerende designer og havde store drømme, der havde jeg fornøjelsen af at komme til Italien ret ofte. Jeg mødte en masse spændende mennesker og en masse sjove mennesker, og på et tidspunkt landede jeg i Napoli. Jeg skulle ind til Napoli en kold mandag morgen. Det var ikke om sommeren, det var det aldrig, når man gik i skole.
Og min kammerat, der kørte bilen i en lille bitte Fiat 500, som var ved at falde fra hinanden, synes jeg i hvert fald, parkerede bilen inde midt i en lille bitte gyde i Napolis gader. Og jeg tænkte, okay, det er fint nok det her. Pludselig kom der springende en mand ud fra en baggård, som så rimelig skummel ud. Og jeg tror, på det tidspunkt har jeg været omkring 19-20 år. Fløj hen og smadrede næsten ruden ind. Og min kammerat skyndte sig at rulle vinduet ned. Han var italiener. Godt nok ikke fra Napoli, men i området. Og de udvekslede et par ord. Han gav ham nogle penge, og ham der, den skumle mand, gik videre. Og jeg var jo i chok, for jeg tænkte, hvad sker der her? Jeg troede, vi skulle skydes. Jeg troede, vi skulle tages til fange, whatever. Min kammerat vender sig om til mig og siger, det er ham, der står for gaden her. Han ordner gaden. Han har ikke noget job. Der er fattigdom, og der er mangel på arbejde i Napoli. Så han har skabt sit eget arbejde. Hans egen job beskrives er at holde bilerne på vejen her, uden at de bliver ribbet for hjul og glas og spejle osv. Så det var faktisk en stor inspirationskilde til mig i forhold til at arbejde anderledes end det alle andre gør, når du skal bygge en forretningsmodel. Jeg har tit tænkt over det, fordi vi har tendens til at køre efter de traditionelle vaner. Hvad andre gør, jamen så må det være rigtigt, og så gør vi det også. Men nej, sådan er det faktisk ikke. Nå, men inden vi skrider helt frem til nutiden, så vil jeg godt lige fortælle lidt historisk omkring, hvad jeg har bedrevet. I 1994, da jeg stadigvæk gik på skolen, startede jeg mit første firma, Munte plus Simonsen. Jeg havde ingen penge, og det er der jo aldrig nogen iværksætter, der har. Det er der sikkert heller ikke nogen, der har i dag, eller hvad? Eller har I masser af penge på kontoen? Måske? Springfyldt konto? I don't know. Bottom line er, jeg havde ingen penge på kontoen. Så jeg havde været i praktik på et tidspunkt under mit skoleforløb i et trendbureau i Milano. Det var super fedt, og det var vildt spændende, så sagde jeg til mig selv, ved du hvad, det gør jeg da bare herhjemme. Hvorfor ikke tjene penge på din viden og det du kan, uden at du skal sætte penge over styr til en produktion? Så jeg lavede med min partner på det tidspunkt, Naja Munte, et trendbureau. Vi tog penge for at fortælle om trendforecast og vores formåen og viden omkring, hvad der skete i fremtiden, og hvordan man satte messestand op. Vi holdt foredrag, designede tekstil osv. for at få penge til at starte det her brand op. Og det fik vi så på et tidspunkt heldigvis. Jeg skal sige så meget, jeg tror, vi tjente omkring 40.000 på den her periode, og gik i banken og fik en kassekredit på 50.000. Ja, dengang kunne man faktisk få en kassekredit. Det kan man jo ikke i dag, men det kunne man dengang. Anyways, vi fik så penge til at lancere den første kollektion. Og hvordan gjorde man så det? Jamen, vi tog til Italien, fandt en veninde, der boede dernede og sagde, prøv her, kan du lige hjælpe os med at finde en lille bit systue og nogle stoffer? Vi har nogle tegn, men vi vil gerne lige prøve at se, om vi kan lave noget design hernede. Og det gjorde vi så. Og det, der egentlig var sjovt set i bagspejlet, at det var faktisk det, man kalder disruption of market. Fordi vi gjorde det, at vi gik ind og brugte materialer, stoffer, som de store modehuse havde cancelled, fordi de ikke var rigtige farverne, eller det ikke var den rigtige kvalitet, eller ikke havde det rigtige look. Vi opkøbte gamle stoffer, så det var en form for recycled fabrics. Ikke i form af komposition, men i form af, hvor det kom fra. Så vi havde flotte materialer fra Moschino og alle de italienske modehuse. Fandt den her lille fabrik og lavede det, men der var jo ikke ret mange meter på de her stofruller. Det vil sige, at det kom ud i et begrænset oplag. Så lige pludselig blev det collector's item. Og hvad skete der? Det her havde vi jo ikke tænkt. Vi havde arbejdet fra hånden til munden. Det var ligesom det, der bød sig. Men det, der skete, det var, at vi røg på forsiden alt for damerne. Kunne hjælpe med en Helena Christensen i den smukkeste skjorte. Og så tog det fart, kan I godt forestille jer. Så var det ligesom vejen lagt, og det var bare at kigge ud i fremtiden og fortsætte. Jeg vil lige fortælle jer de facts nu her, så I ved omkring, hvad det var, vi gik fra. Vi gik fra at have 50.000 på en kassekredit, til på et tidspunkt at opnå en omsætning på over 80 millioner. Egne butikker, masser af wholesale, solgt worldwide. Vi gik fra 10 butikker til 250 butikker. Vi havde to ansatte i begyndelsen, det var mig og Naja, men sidenhen så blev det faktisk til over 60 ansatte. Så det var et stort foretagende. Det der
egentlig var udgangspunktet, og det, der gjorde, at vi blev til noget, og det blev en succes, det var ikke, fordi vi tænkte så meget over det. Dengang var vi jo designuddannede og kreativuddannede. Jeg tror ikke, vi var så meget inde i, hvordan bygger du din egen unikke businessmodel. Men vi lærte det, jeg kalder street credibility. Vi lærte ved, at you learn by doing, not by thinking. Det var det, vi gjorde. Men det, vi jo også havde med os i bagagen, det var, at vi var jo kreativt uddannet. Så art and culture er den ene del af et grundfundament i en virksomhed. Såvel som know-how og science. Science, der tænker man, er det forskning? Nej, science er jo viden og know-how, og hvordan man kan se nutiden, så man kan arbejde sig ind i fremtiden. For når man er i en virksomhed og skal starte en virksomhed, og man skal få den til at vokse, så handler det om også at kunne se sig selv ud i fremtiden. Og det, kan man sige, element, som hele tiden florerer i hele vores verden i dag, det er jo, at teknologien overtager alt. Altså, vores børn skal jo ikke have kørekort, og alt kan lade sig gøre. Altså, der er jo alt er teknologisk, og alt er baseret på data. Men der er en ting, der er stadigvæk er rigtig, rigtig vigtigt. Det er art and culture. Den kreative tankegang og det kreative virke er lige så vigtigt som science, know-how og kompetencer. Giver det mening? Ja? Det er jo altid nemt at stå heroppe på scenen og fortælle om ens historie, når det nu er gået godt. Men det gik jo ikke altid godt. Husk på det. Skal vi lige se, om den virker? Men på et tidspunkt i måneden på Simonsen, I kan forestille jer, at vi havde simpelthen hænderne helt op over hovedet. Det gik fuldstændig flyvende. Det gik så godt, at vi på et tidspunkt tænkte, prøv at høre her, sky's the limit. Vi behøver overhovedet ikke at kigge på vores forbrugere eller hvad de gerne vil have. Vi laver bare det vildeste tøj, og det gjorde vi jo hele tiden. Så vi fandt ud af, at vi lige pludselig ville lave en afrikansk kollektion, og det lød egentlig meget godt. I dag havde det været meget bedre, for det havde sikkert givet kæmpe succes og mere omsætning. Men vi lavede altså en afrikansk kollektion, som var baseret på den afrikanske kultur. Vi fløj 25 afrikanske modeller ind fra hele verden, brugte millioner af kroner og øre på at holde et kæmpe stort afrikansk show i en stor, kold betonkælder på Israels plads. Det fik vi omvandlet, eller forandret, til et showplace, hvor man troede, man var i Afrika. Det var en fejl, fordi på det tidspunkt troede vi fløj så højt, at vi troede, vi simpelthen kunne gå på vandet. Og det er det, der er rigtig vigtigt og essentielt, når man har virksomhed, det er, hold nu stadigvæk begge ben på jorden. Hold nu øje med, hvad der sker omkring dig, fordi vores performance og handlekraft var svækket grundet den her kæmpe store succes. Den anden ting var også, at vi købte ind med arme og ben, vi købte masser af butikker, vi havde butik i Sverige og i Stockholm som sådan. Norge, Oslo, Danmark, og alle butikker var super dyre, indretning. Vi gik efter det dyreste, fordi vi havde penge på kontoen. Og vi havde ikke nogen forventninger af, som sådan, i at tage penge ud til os selv. Men det var problematikken. Så lige pludselig havde vi gearet vores virksomhed alt for hårdt. Så jeg kan huske det så tydeligt, det var helt forfærdeligt. Jeg var på vej til London, sikker for at snakke med et eller andet kæmpestort reklamebureau, som kostede 100.000 om måneden på det tidspunkt, eller hvad ved jeg. Jeg blev ringet op af min sælger, og hun græder i telefon, og jeg husker det så tydeligt. Jeg kørte med toget fra Heathrow. Og der er rigtig dårlig forbindelse. Kender I det? I kender godt, at man tager ja, det der skide tog ind, ja. Mega dårlig forbindelse. Og hun græder, og jeg kan køre, hvad hun siger. Siger, hvad sker der? Hvad sker der? Det er så forfærdeligt. Det er så forfærdeligt, Karen. Jeg har haft besøg nu de første 8 kunder over de sidste 2 dage. Og alle udvandrere af vores meget, meget flotte showroom, som i øvrigt var omkring 200 kvadratmeter bare for et showroom. Vi havde 2 i øvrigt. Ja, så sindssygt var det. De køber ikke noget. Jeg har budgetter på dem på 2, 3 og 400.000. De ligger 0 ordre, 0 kroner. Og jeg tænkte, okay, det er helt galt. Ugen efter var jeg i Rusland, derovre, og lukkede den første butik ned, som lå i Moskva. Og på mindre end 14 dage ramte vi simpelthen rock bottom. Alle vores sælger hver en, på baggrund af den her fantastiske afrikanske kollektion, som jeg synes var vidunderlig. Jeg kan godt se i dag, det var fuldstændig vanvittigt. Det var kunst, kultur og alt muligt andet, men det var ikke business. Så vi ramte på 14 dage nærmest ind i en betalingsstandsning. Banken
lukket kontoen. Alle vores leverandører ville ikke levere varer. Vi vidste ikke, hvad vi skulle gøre. Det gik så galt, at vi kunne næsten ikke gå ud for en dør, fordi pressen ringte til os hele tiden. Vi havde fotografer og journalister, der lå i buskene, tog fat i min datter osv. Det var så forfærdeligt, fordi på det tidspunkt, der gik det op for mig, at mit livsværk, det jeg bare havde taget for givet hele vejen igennem, men som jeg elskede, og som jeg var vildt passioneret omkring, det var smuldret. Det var blevet polariseret, fordi jeg ikke havde tænkt mig om. Ja, så det, der ligger i det her, bare lige for at summere op, det er, vi havde simpelthen ikke haft know-how. Vi havde ikke ramt markedet, det der hedder time to market. Vi havde ikke set, at vores produkt ikke performede, for hvis dit produkt ikke performer, så skal du jo handle. Vi havde heller ikke observeret markedet, hvordan det havde udviklet sig. Det var på det tidspunkt, hvor, jeg ved ikke om nogen, hvis I kender fashion, Marc Jacobs kom på banen, og hele den her minimalistiske bølge kom. Udover det, så var der jo også en finanskrise, der var på vej. Det havde vi så ikke lige set der på det tidspunkt. Men altså, avancen var i bund, vi tjente ikke nok penge. Jamen, du skal ind og kigge på dine budgetter, du skal kigge på din matrix, du skal kigge på dine leverandører, alt optimist. Det havde vi ikke styr på. Og værst var det hele. Vi havde så mange mennesker ansat, som gik til tårnhøje lønninger, og vi havde simpelthen ikke tid eller set, at de faktisk kunne fyres rettidigt. Og det er en af de ting, jeg også vil sige til jer, det er, at når man begynder at komme op i gear og få penge til at ansætte folk, husk nu på at sørge for, at hver headcount, hver ansat i jeres virksomhed, skal generere omsætning. Der er ikke nogen, der går rundt ikke og generere omsætning, for så skal de fyres, for det kan blive jeres død. Så det her statement, som jeg elsker, when you can't change the directions of the wind, you just adjust your sails. Havde jeg nu vidst det, havde jeg nu været opmærksom, havde jeg set det, så havde jeg gjort det. Og så var det ikke gået så galt. Men jeg fik genetableret mit brand, og jeg fik troen tilbage. Jeg synes, det hele var super godt. Men alligevel, så var der en mærkelig fornemmelse i min mave. Jeg havde det ikke godt med det. Jeg havde lyst til noget andet, for jeg kunne godt se, at fremtiden bød os på noget andet. For der havde været en stor forandring i forhold til vores kultur og hvordan vi lever og hvad folk vil have. Fordi det var en tid med minimalisme. Det var Marc Jacobs, og alle fuldt trop. Det er ligesom Gucci ser ud i dag, som I jo sikkert kender til. Alt er farverigt og vildt. Så jeg havde sådan den her fornemmelse omkring, der skal ske et eller andet. Fordi personligt, der havde jeg ligesom mistet troen. Jeg havde ikke rigtig følelsen i hjertet med mig, og jeg var simpelthen nødt til at gå op med 40 år fortiden og de mennesker, jeg havde haft med. Det er lidt ligesom, hvis det er, at man siger, jamen prøv at vide hvad, jeg har simpelthen spist lækker steak, bøf, lammekød hele livet, men jeg er simpelthen nødt til at blive veganer. Og nogle gange er det ikke noget, der giver mening, men det er vigtigt, hvis man skal være enestående og skabe succes, at du følger din intuition og dit hjerte i din kreative vision ud i fremtiden. For det eneste, der kan man sige, er keynote til din succes, at det er, at du gør noget, ingen andre gør. Så jeg elsker det her statement af Steve Jobs. Have the courage to follow your heart and your intuition, because your heart already knows what to do. Giver det mening? Mhm. Ja? Yeah? Godt. Lige en data omkring, hvad der er vigtigt, når du er i min branche i hvert fald, men sikkert også i mange andre brancher. Det vi kalder speed, fra tegnebræt til butik. Jeg bliver tit meget, meget ked af det, når jeg tager en tur ind til Zara, fordi jeg ved, at jeg kan simpelthen ikke hamle op med dem. Jeg har ikke den samme retning, jeg har ikke det samme selskab, jeg har ikke det samme setup, men jeg har dyb respekt for det. Men det er jo sådan nogle ting, vi kigger på, der findes Zara versus Hermès. Zara leverer varer fra tegnebræt til butik i løbet af 4-6 uger. Hermès Birkin-taske, det tager 1,5 år, før du får den. Det er bare et eksempel. Der findes slow fashion, som er super populært nu, og som er the key buzzword at all i alle designprodukter. Men så er der også det, der hedder omgående produktion og levering, som er et kæmpe aktiv for mange af de store H&M, bestseller osv. Time to market. Det er viden og innovation. Det står vi alle sammen for, og det skal du være tovholder på, når du er i din virksomhed. Collaborations er mere populært end nogensinde, men collaborations handler altså også om din lille leverandør, der sidder i Indien, som syr perler på din kjole eller som stryger dit tøj. Det er igennem hele fødekæden, at det er vigtigt.
kvaliteten er også død og pine vigtig, men det er ikke kun i tøjet. Det er også kvaliteten i forhold til dine medarbejdere, eller hvor du har firma henne, hvor holder du til kontor, hvad gør du, hvad er dine værdier, hvad er det, din virksomhed står for. Så kvalitet igennem hele din virksomhed, dit brand og dit slutprodukt er rigtig, rigtig vigtigt. Intelligence and insight, udvikling, innovation, analyse og facts. Det er sådan, man arbejder i dag. Og til sidst, integritet, det er jo noget, vi alle sammen drømmer om. Det er ikke bare noget, du får serveret. Integritet er, når du får loyale kunder, som kommer tilbage, som jeg plejer at sige, I want you to fall in love with me. Og hvorfor gør jeg det? Det gør jeg jo, fordi hvis du bliver forelsket i mig og mit tøj og mit design, jamen så kommer du tilbage til mig igen. Og det er det, jeg kalder integritet. Ja, giver det mening? Mm-hmm. Nu kan det godt være, at nogle af jer sidder og tænker, at I skal starte en helt anden en damptrumpelig virksomhed op, eller noget tech, eller hvad ved jeg. Så, men jeg kan sige jer en ting. Selvom jeg er i design og fashion, så er der rigtig mange af de her elementer, de ting, jeg siger, som I kan tage og overføre direkte, om I så sidder og skal udvikle noget helt andet software, hvad ved jeg. Men bare lige også for at fortælle jer om, hvordan verden har forandret sig ekstremt meget i gamle dage, når man arbejdede. Der i mit segment, der skulle det være vildt og crazy. Kunst og kultur og design skulle være noget helt specielt. Når vi arbejdede, så var det for lukkede døre og hemmeligt. Det var tophemmeligt, der ingen måtte se. Vi holdt altid hænderne over alt det, vi gjorde. Sidemanden, naboen eller vores kollegaer i branchen måtte overhovedet ikke vide, hvad vi ville eller hvad vi gjorde. Det er den ene ting. Og den anden ting var jo nok også fordi, at på det tidspunkt, hvor alt skulle være kunst og kultur, det var der, hvor man var måske lidt træt af, at det var de gamle hæderkronede mærker, som måske var der. Man havde brug for noget nytænkning, noget spændende, noget anderledes end det, der var. Igen også med hensyn til, jamen altså jeg kan huske, da Mac'en kom ind og var en del af vores kontor, det er helt tilbage i 90'erne, jamen der blev det jo også, at din bogholder sad nærmest på en Mac, næsten. Men i dag, der arbejder jeg selvfølgelig ud fra global viden, kultur, sådan set for at sørge for, at mit produkt rammer rigtigt. Jeg bruger mine sælgere, jeg bruger jer, ikke mændene, for jeg laver ikke herretøj endnu, men jeg bruger jer kvinder som inspirationskilde. Jeg kigger meget på, hvordan I lever jeres liv, hvordan jeres hverdag ser ud, hvad er jeres kultur, hvad har I brug for, når jeg laver tøj? For jeg kan ikke sidde og designe tøj i min lille boble, uden at vide, hvem I virkeligheden er. Så det er et samarbejde. Og en anden ting, det der med at samarbejde også på kryds og branchen, at bruge og benytte hinandens kompetencer og know-how er rigtig vigtigt. Og transparence i forhold til dine ansatte. I gamle dage, der fortalte man aldrig sine ansatte om, hvad omsætter vi for? Jamen, hvad er vores avance, og hvordan og hvorledes ser det ud, og det går ikke så godt, og vores indtjening og EBITDA og så videre. I dag, alle medarbejdere i mit brand, de får at vide en gang om ugen, hvad har vi nået i den her uge, hvad har vi omsat for, skal vi gøre det bedre, skal vi gøre det ikke så godt. Den der solgte godt, den solgte ikke. Så transparence er også ekstremt vigtigt. Efter betalingsdansningen og konkursen med Munde på Simonsen, så jeg fik ikke troen igen. Jeg havde lyst til noget andet. Jeg solgte min aktie til min daværende partner og havde lavet en ny forretningsplan, som var en anden plan end det, jeg kom fra. Og det, jeg gjorde, det var, at jeg udarbejdede en unik business model, en forretningsplan, som handlede om at outsource faste omkostninger. For faste omkostninger, det ved vi alle sammen, kan være det, der dræber os undervejs. Ja. Nu ved jeg ikke, hvor mange af jer har egen virksomhed her. Okay, så I kender til det. I ved, faste omkostninger er ekstremt rigide og hårde, og det kræver en lang og tålmodig likviditet. Så jeg outsourcede mange af de faste omkostninger, og fandt en partner, der hed Carsten Hessehøj, som på det tidspunkt havde et stort brand, der hed CC.dk, som omsat for næsten 300 millioner. Han lavede sammen med ham en fælles driftsplatform, hvor vi lukrerede på alle de traditionelle afdelinger, så vi delte ud. Det vil sige, at jeg havde ikke en fast sælger, som kun var min. Hun blev også brugt på andre brands. Og ideen var at skabe den her fælles skandinaviske markedsplads med skandinaviske designerbrands. Det var en skidegod idé, og vi var så lykkelige. Vi havde armene op og hovedet, og vi tænkte, at det her det kommer til at blive rigtig, rigtig stort. For ideen var jo god. Vi havde budgetterne, vi kunne se, at det gav mening, og bundlinjen var god.
Men ak nej, da jeg skulle lancere mit første show, mit første rigtige show under den danske modeuge, så blev jeg ringet op af bestyrelsesformanden, og han sagde, prøv at høre her, CDK går konkurs i morgen, der bliver sendt brev til Erhvervs- og Selskabsstyrelsen, og vi har ingen penge i kassen. Og så sagde jeg, det er løgn. For jeg stod med en masse mennesker, som var hyret ind til show. Jeg stod og skulle lancere showet, og jeg vidste ikke, hvad jeg skulle gøre. Men hvad gør man? Jeg havde ingen penge, jeg havde ingen fremtid. Alt var fuldstændig endnu engang tabt på gulvet. Men det eneste, jeg kunne gøre, det var gode miner for slet spil, og det gjorde jeg så. Jeg gennemførte showet, og mandag morgen, jeg holdt show en fredag. Mandag morgen blev jeg ringet op af kurator, som er overtaget boet, og sagde, på her, jeg kan se, der ligger en kontrakt i selskabet CCDK, og vi vil gerne se dig, for der er kommet en ny opkøber. Okay, en ny opkøber. Ja, hvem er det, sagde jeg så? Jamen, det er en, der hedder Jens Poulsen. Ej, okay, det er sådan rimelig tør. Jens Poulsen? Ja, han er fra Jylland. Okay, endnu mere kedeligt. Jeg er selv fra Jylland, skal jeg skynde mig at sige. Så man må godt være efter dem fra Jylland. Jeg tænkte sådan, okay, jeg tager dig ud, vi river kontrakten og siger farvel, farvel. Men ved I, hvad der skete? Og det her, det er simpelthen så essentielt og så vigtigt, fordi man skal aldrig nogensinde tro, man kender fremtiden. Jeg kommer derud kl. 12,